Glem alt, du troede, du vidste om mafiaen. De romantiserer det billede af gudfaren, de fornemme herrerne i skræddersyede dresser med sodede vinduer, de spektakulære opgørene på restauranter, det er bare et slør. Den virkelige mafiaen bærer ikke prangende klæder, men forretningsdresser. Den råber ikke sin tilstedeværelse, den visker i statsrådenes kontorer. Den lader se ikke fotografere foran en Maserati, den ejer havner. Forestil dig et koncern, der aktier er erstattet af blodsbånd, balancer med etterretningsdata og profit med kontrol over et helt kontinent. Denne organisation har eksisteret i 1,5 århundrede, og hovedkvarteret ligger gemt i fjeldene i Sør-Italia, i en landsby, der det findes en Jomfru Maria-statue for hver indbygger. Navnet på dette koncernet er 'Ndrangheta, og hvis du aldrig har hørt om det, betyder det, at de gør en udmærket job. Den 15. august 2007 kl. 2:24 om morgenen blev Duisburg i Vesttyskland, en rolig industriby, som turistguider beskedent kalder kedelig, pludselig epicenteret for en international skandale mellem 2 europæiske magter. 6 unge italienere kom ud fra restauranten Da Bruno, da de havde fejret en fødselsdag. Den yngste var 16 år gammel, den ældste 18. Det var en 18-årsdag. De satte C i bilerne sine, 4 i en sedan, 2 i en minibus. 4 minutter senere dukkede 2 drabsmænd op, mindst 7-10 skud mod kroppene, omladning, deretter 6 nådeskud mod hovederne. Metodisk, professionelt, lydløst. Tyske medier døbte hændelsen massakren i Duisburg, den mest brutale italienske mafia-massakren uden for Italia. Før morgenen sendte Berlin en anmodning til den italienske indenrigsministeren om bistand i efterforskningen. Skandalen var enorm. For italienske efterforskere blev imidlertid en detalje nøglen til hele sagen. I lommen til en af de dræbte ungdommene lå en brændt figur af ærkeenglen Mikael. Ikke en tilfældighed, ikke overtro, et signal, en kode. Ærkeenglen Mikael er skytshelgen for Ndrangheta, den kalabriske mafiaen, som få uden for Italia vidste eksisterede. Før det tyske politiet forstod motiverne, vidste de italienske carabinieri allerede med sikkerhed, dette var hævn. En blodfejde, som startede i den lille landsbyen San Luca i Aspromontefjeldene og nåede hjertet af Europa med den samme arkaiske brutaliteten som det kalabriske æresbegrebet fra det 19. århundrede. De 6 liggende i Duisburg blev et vendepunkt. Europa så for første gang, at mafiaen ikke er siciliansk folklore, men et globalt netværk, der gamle blodlover udføres i moderne europæiske gader med samme hensynsløshed som i de kalabriske fjellene på 1800-tallet. Men for at forstå Duisburg må man starte fra begyndelsen. Fra det øjeblikket, da en organisation blev født i fjellene i Calabria, som 1,5 århundrede senere skulle blive den mægtigste mafiaen på planeten, rødder af stein og blod 1800-tallet. Calabria, Italias støvelspids, en af de fattigste regionerne, ikke bare i Italia, men i hele Europa. Aspromontefjeldene, steinete skråninger, sjældne landsbyer, der tiden syntes at have stoppet op i middelalderen. Efter Italias samling mødte den nye staten enorme vanskeligheder med at etablere magt i dette vilde landet. Feudalsystemet, som varede til midten af 1800-tallet, efterlod se et magtvakuum, og dette vakuumet blev fyldt af lokale magtgrupper. Navnet Ndrangheta stammer fra det gamle græske ordet Andragatia, værdighed, mod. I antikken var Calabria en del af Magna Graecia, og den græske indflytelse mærkes her helt frem til senmiddelalderen. Men den værdighed den grundlæggende af Ndrangheta bekendte sig til, havde lidt at gøre med ridderlige idealer. Det var overlevelsens værdighed, blodets værdighed og tavshedens værdighed. Den første dokumentariske bevisene på struktureret, mafia-lignende kriminel aktivitet i Calabria stammer fra 1880-tallet, da domstolen i Palmi førte den første store retssagen mod en organiseret kriminel gruppe med 248 tiltalte. Allerede da var det klart, dette var ingen vanlig bande. Det var en kompleks, hierarkisk struktur med egne lover, ritualer og et styringssystem, som mere mindede om en militær organisation
eller en religiøs orden end en kriminel gruppe. I vidneudsagn fra 1920 under retssagen mod mafia-netværket i landsbyen San Luca var hovedvidnet en tidligere medarbejder i organisationen, som for første gang beskrev Ndrangheta's interne struktur i detalj. Det han fortalte chokkede dommerne. Det var en sand parallel magt med egen grundlov, et retssystem, beskatning og diplomati. Legenden om de 3 ridderne grundlaget for Ndrangheta's ideologi er myten om de 3 ridderbrødrene Osso, Mastroso og Carcañoso. Ifølge legenden hævnede disse ædle spanske ridderne sin søsters krænkede ære ved at dræbe hendes overfaldsmand. For dette blev de fængslet i 25 år, 11 måneder og 25 dage. Under fangenskabet udviklede brødrene Omertà-koden, grundlaget for alle mafialover. Efter løsladelsen grundlagde hver af brødrene sin egen organisation. Osso, under beskyttelse af Sankt Georg, skabte den sicilianske Cosa Nostra. Mastroso, under beskyttelse af Jomfru Maria, lagde grundlaget for den napolitanske Camorra, og Carcañoso, under beskyttelse af ærkeengelen Michael, drog til Calabria og grundlagde Ndrangheta. Osso er skelettet, Mastroso er hovedet, og Carcañoso er kroppen, og disse 3 delene udgør en unik skabelse, siger mafialægen. Til trods for den åbenbart mytologiske naturen til denne historien, afslører den Ndrangheta's grundlæggende principper, ærestyrkelsen, vigtigheden af blodsbånd og organisationens hellige karakter. Hvert medlem af Ndrangheta kender denne legenden utilnat, og den overleveres fra generation til generation som et helligt skrift. Magtens helligdom, Ndrangheta's moderbase, regnes for at være landsbyen San Luca i hjertet af Aspromonte. Men organisationens sande hellige centrum ligger højere op i fjellene. Det er Santuario della Madonna di Polsi. Her næsten 900 meter over havet, mellem vilde klipper og tætte skove, gemmer det sig et sted, som for Ndrangheta-medlemmer er helligere end Vatikanet. Santuario della Madonna di Polsi er ikke bare en kirke. Det er et magtsted, der de vigtigste Ndrangheta-ritterne fandt sted. Indvielserne til de højeste graderne, retssager mod forrædere, indgåelse af alliancer mellem klanene. Statuen af Jomfru Maria med Jesusbarnet, kendt som Madonna della Montagna eller Madonna della Polsi, har blitt et symbol på beskyttelse for de kalabriske mafiamedlemmerne. Hvert år, den 1. og 2. september, går tusindvis af pilegrimer til helligdommen til fods og tilbagelægger titals kilometer langs fjeldstier. Officielt er det en religiøs pilegrimsfærd, men italienske efterforskere har længe vidst. Under sløret af religiøse processioner foregår de vigtigste møderne til Ndrangheta-chefene. Her indgås millionaftaler, operationer planlægges, skæbner afgøres. Vejen til helligdommen er en sand prøvelse. Fjeldstiene er farlige, hvert uforudsigbart, vilde dyr er vanlig. Det antages, at den, som klarer at nå helligdommen til fods, kan bede Jomfru Maria om at opfylde et hvert ønske. For Ndrangheta-medlemmer er denne vejen den første prøven, som viser forskellen mellem beslutsomhed og overmod. Blod som fundament, grundlaget for Ndrangheta, er ikke territorium eller engang penge. Grundlaget er blod. Organisationens grundlæggende celle kaldes en ndrina, og den er udelukkende baseret på slægtsbånd. Familieoverhovedet, capo bastone, er ikke en udnævnt stilling, men en arvelig titel, som overføres fra far til ældste søn. Rundt ham samles brødre, nevøer, fættere, svigersønner, alle knyttet sammen af blodsbånd eller ægteskab. Det er netop blodsbåndene, som gør Ndrangheta praktisk talt uangribelig for ekstern infiltration. At infiltrere en agent i en familieklan er næsten umulig. Her kender alle slægtshistorien til alle op til 7. generation. Forræderi i Ndrangheta er ikke bare et svigt mod organisationen, det er et svigt mod ens eget blod, ens egen familie. Derfor er det så få pentiti, de som samarbejder med retsvæsenet, blandt de kalabriske mafiamedlemmerne. Historien om Maria Concetta Cacciola er et tragisk eksempel på, hvordan blodets disciplin fungerer i Ndrangheta.
Da denne kvinde bestemte se for å vidne mod manden sin og hans klan, tvang slægtningene hende til at drikke saltsyre. Det var ikke en sadistisk handling, men en kald beregning. En død af sygdom virker mere naturlig end et drab og tiltrækker ikke politiets opmærksomhed. Budskabet til andre potentielle forrædere var ekstremt tydelig. Blod er vigtigere end liv. Riten som lov Ndrangheta er ikke bare en kriminel organisation. Det er en religiøs militær orden med egen teologi og liturgi. Indvielsesritualet finder sted utendørs, strengt tæt om natten, i lys af månen og stjernerne. Stedet vælges symbolsk, vanligvis en højde eller et helligt sted knyttet til klanens historie. Ceremonien starter med udtalelsen af eden i navnet til Garibaldi, Mazzini og La Marmora. Navnene på heltene fra den italienske Risorgimento genlyder. Dette er ingen tilfældighed. Ndrangheta positionerer sig som arvingerne til nationale frigøringskæmpere, som beskyttere af det kalabriske folket mod ytre undertrykkere. Det nye medlemmet modtager en liten helgenfigur med billedet af Madonna eller ærkeengelen Mikael. Chefen kutter en finger med en kniv, og en dråbe blod falder på helgenfiguren. Derefter brændes helgenfiguren, og asken spredes for vinden, et symbol på, at eden er skrevet ikke på papir, men i sjælen. Ceremonimesteren udtaler de sidste ordene, en kugle til dig. Dette er ikke en trussel, men en konstatering af faktum. Den, som bryder eden, vil blive dræbt af sine egne kammerater. I modsætning til andre mafiaorganisationer, der indvielsen sker bare én gang, gentages ritualet i Ndrangheta for hver rangstigning. Hver nye grad kræver en ny ed, en ny dråbe blod, en ny forpligtelse. Selv nyfødte barn af Ndrangheta-medlemmer gennemgår sin første forankring til slægten og organisationen, før de lærer at snakke. De vises kniven og viskes de traditionelle formlene, noget som lægger grundlaget for fremtidig loyalitet. Kulturen kender ingen alder, den kender bare blodet. Magtstruktur længe betragtede de italienske hemmelige tjenesterne Ndrangheta som en føderation af uafhængige familieklaner, et horisontalt netværk uden et enkelt kommandocenter. Denne illusion var en nøje dyrket desinformation. Først i 2010 afslørte operationen Crimine Infinito organisationens sande struktur. En strengt hierarkisk pyramide med et enkelt kommandocenter. På toppen af pyramiden er Provincia eller Santa, det øverste styringsorganet for hele Ndrangheta. Den ledes af Capo Criminale, den kriminelle chefen, og hans højre hånd, Mastro di Giornata. Derefter følger de såkaldte oberstene, Mastro Generale, Capo Società og Contabile. Hver af dem er ansvarlig for specifikke aspekter af organisationens aktiviteter. Det andre niveauet består af 3 mandamenti, distrikter, Tirrenico, nordkysten, Ionico, østkysten og centrale, indre områder med center i Reggio Calabria. Disse grupperer lokale, territoriale enheder, hvoraf hver kontrollerer et specifikt område eller en by. Grundcellen består af 3 endrine, som danner et lokale. Hvert lokale har sin lokale chef, en regnskabsfører, ragionier og en capo criminale ansvarlig for magtoperationer. De må være repræsentanter fra forskellige endrine, noget som sikrer en balance af interesser og forhindrer koncentration af magt i hænderne på nogen få. Antallet medlemmer i en endrina er sjældent mindre end 5-10 personer, men kan nå flere hundrede. Hver endrina er delt ind i Grande Società og Piccola Società, de øvre og nedre niveauerne af indvielse. Nybegyndere starter som Picciotto-lissio, enkle unge mænd. Efter 6 måneder kan de forfremmes til Picciotto Scaro, mærkede unge mænd, og derefter avancerer de langs en kompleks hierarkisk stige. Et hvert forsøg på autonomi eller ulydighed straffes umiddelbart og brutalt. Disciplin i Ndrangheta er ikke bare et organisationsprincip, det er en religion. Ordrene fra Santa udføres uden diskussion, uafhængig af afstand og omstændigheder, enten det er Calabria, Lombardia eller Duisburg. Dette stive hierarkiet og centraliseringen af kommandoen
samtidig som blodsbåndene opretholdes på grundniveau, har givet Ndrangheta kolossale fordele frem for konkurrenterne. Cosa Nostra, som mistede sin enhed efter arrestationerne på 90-tallet, og Camorra, herjet af interne kriger, kunne ikke modstå den kalabriske ekspansionen. Ved begyndelsen af det 21. århundrede blev Ndrangheta ikke bare den rigeste mafiaen i Italia, men også en af de mest indflydelsesrige kriminelle organisationerne i verden. Skygger i dress og slips. Den moderne Ndrangheta er ikke en bande fjeldrøvere med kapper og havler. Det er et multinationalt selskab i dress og slips, med kontorer i skyskrabere og kontorer i schweiziske banker. Sønner af de gamle bossene studerer ved de bedste universiteterne i Europa og Amerika, tager grader i jus, økonomi og ingeniørfag. De snakker flere sprog, kender international ret og finessene ved offshore virksomhed. Men under de elegante klærne og universitetsdiplomene flytter det samme blodet, som fløt i venene, til bedsteforældrene deres i Aspromontefjellene. Historien, som startede i de stegnede landsbyerne i Calabria for 1,5 århundrede siden, fortsætter i forretningscentrene i Milano, i havnene i Antwerpen og i skyskraberne i Toronto. Ærkeengelen Michael, hvis biller blev fundet i lommene til de dræbte i Duisburg, beskytter ikke bare kalabriske jægere, men også internationale kokainhandlere. Madonna di Polsi velsigner ikke bare pilegrimene, som går til fjeldhelligdommen, men også containere med narkotika, som passerer gennem Gioia Tauro, havn på vej til Rotterdam og Hamburg. Hvordan en fjeldsekt forvandlede sig til et globalt imperium, som kontrollerer 80% af den europæiske kokainen, hvordan gamle blodlover tilpassede sig virkeligheden i den digitale tidsalder, og hvorfor 6 lig i en rolig tysk by bare var toppen af isfjeldet, under hvilket et helt kontinent gennemsyret af kalabrisk blod og penge skjuler sig. Gioia Tauro havn, Europas port. Blandt det uendelige olivenlundene og vingårdene i Calabria, hvor duften af citrusfrugter blandes med havbrisen, ligger havnen i Gioia Tauro, et nøkkelpunkt i Ndrangetas globale logistiknetværk. Ikke længe siden blev denne havnen anset som semi-arkaisk, få kajpladser, gamle kraner, sjældne containere. I dag ankommer ultramoderne skib fra Colombia, Brasil og Panama, som laster af hundredvis af ton kokain, som deretter spredes over hele Europa. De sidste 10 årene har volumet af godstrafik øgt med mere end 5 gange. Indenfra ser alt ud som en vanlig lasteoperation. Terminaler, logistikere, toldere, charterchefer. Men hvis man ser nærmere, jobber mistænkeligt tavse sømænd fra latinamerikanske land i lagerhallene og bærerne af unge mænd fra albanske landsbyer. De byttes ud om natten, og langs havnekanten er det overalt skjulte overvåkingskameraer, konfigureret for automatisk ansigtsgenkending. Hovedkontoret til et anonymt logistikselskab, registreret i et skatteparadis, ligger i Milano, mens den faktiske kontrollen udtøves af Capo dei Mari, en af de mest respekterede oberstene i Santas struktur. Ndrangetas årlige indtægt ifølge OCCRP's estimater udgør omtrent 60 milliarder dollar, tilsvarende omtrent 3% af Italias BNP. Til sammenligning, det er mere end budgettet til mange europæiske stater. I 2020 kunggjorde Interpol en international operation, som involverede over 10 land for at knuse Ndrangheta. I januar 2020 blev 355 ansatte medlemmer af gruppen arresteret. Men disse arrestationerne afdækkede bare toppen af isfjeldet. For hver arresteret er det titals erstatninger klare til at fortsætte arbejdet. Kontrollen over havnen sikres af lokale i Reggio Calabria, men en nøkkelrolle spilles af Mandamento, da interesserne til 3 Endrine krydses, Nirta, Aterbi og Bianco. Hver Endrina bidrager med sin del. En tager sig af lossingen, en anden af konspirationen af lastene, den tredje af leverancen af containere til skjulte lagre. Koordineringen udføres af regnskabsføreren, som diskret figurerer i aktionærlistene til et lokalt skibsbyggingsfirma med sit etternavn. Blandt italienske havner overgik Gioia Tauro Antwerpen i kokainvolum allerede tidligt på 2000-tallet.
Antwerpen og Rotterdam har blitt Europas lunger for Ndrangheta, distributionscentre der smugling passerer problemfrit gennem den europæiske toldunionen. Tønder med olivenolie, pakker med tomatpuré, kasser med citrusfrugter. Alt dette er en elitekoding for det hvide pulveret. I Lombardia og Liguria forfalskes oprindelsesbevis, og endrinenes kemikere tilpasser opskrifterne. Kokain med 90-95% renhed sendes til London og Paris. Blandinger på 75-80% bliver igen for lokale forhandlere. Systemet fungerer enkelt og effektivt. Kokainbeholdere maskeres som frugt- eller industriprodukter. Dokumenter udarbejdes via stråselskab i Panama eller Belize. På hvert parti en dobbelt bund. Hvis toldvæsenet finder det første laget med narkotika, forbliver hovedlasten intakt. Korrupte havnearbejdere laster af containere om natten, når skiftene skifter. Om morgenen er de rene containerne allerede på vej til Milano, Torino eller over Alpene til Tyskland og Frankrig. Anklagere har forsøgt at bekæmpe Ndrangheta i flere 10 år, men har fundet, at det var umuligt at stoppe forsyningerne uden internationalt samarbejde. Operation Nebrodi i 2006-2008 involverede 7 land og endte bare med delvise successer. Omtrent 120 mistænkte arrestet, 15 ton kokain beslaglagt. Ligevel genoplivet netværkene sig raskt. Nye ændrine og nye ruter dukket op i Spanien, Portugal og Tyskland. Lykkekontorer, skyggeimperiets lovlige facade i Milano, London og Montreal, opererer lykkekontorerne, et netværk af advokatfirmaer, restauranter, træningscentre og ejendomsmeglerfirmaer. Officielt er de aldrig koblet til hverandre, men alle grundlæggerne er nære slægtninger af en Capomondo fra Trojano-Ndrinaen. Disse lykkekontorerne fungerer som det vigtigste værktøj for hvidvaskning af penge. Millioner af euro i kontanter strømmer hit, falske indtægter registreres, og deretter overføres beløbene til skatteparadiser, aktier i teknologiske opstartsselskaber og ejendom i udlandet købes. I modsætning til andre kriminelle grupper har Ndrangheta ved at udvide sine grænser overalt genskabt sin egen struktur og dannet et tæt netværk, som omfattede både kommercielle og politiske organisationer, sammenlignbart med en koloniseringsmetode. Ndrangheta struktur er ganske unik. Den består af hundredvis af klaner, hvoraf hver er dannet på slægtskab, og vanligvis er forbundet med andre klaner med de samme blodsbåndene, slik at det er praktisk talt umuligt at blive medlem af mafiaen uden at være medlem af en af dens familie. En speciel plads indtages af casinoer i Serbia og Slovakia, købt med svarte kontanter. For renheten af operationerne brukes ikke ægte jetonger for gevinster, men duplicerede kontoer på elektroniske lommebøger med kryptovaluta. I et af disse casinoerne via bitcoin-vekslere blev det taget ud op til 200.000 euro i timen. Overvåkningen af pengebevægelsen udføres af regnskabsføreren, med forbudte bånd til banker i Zürich og Liechtenstein, der kontorerne er registreret i navnet til stråselskab. Mafiaen optræder som et rovdyr og retter sig mod relativt unge selskaber i specifikke sektorer. De, hvor det er lettere at hvidvaske penge, handel, finansielle tjenester, eller de, hvor andelen offentlige kontrakter er relativt høj. Byg offentlige tjenester. Oprindeligt fører infiltration i form af indplacering af mafiamedlemmer i ledelsen eller blandt medaljerne til en brå øgning i selskabernes indtægter, noget som imidlertid forklares med en øgning i legaliseringen af mafias ulovlige indtægter. Indtægtsøgningen er engangs og jævnes gradvis ud i de påfølgende årene, i stærk kontrast til den relativt jævnere dynamikken i sunde selskaber. Imidlertid fører indtægtsvæksten i selskaber fanget af mafiaen ikke til en forbedring af deres økonomiske situation. Tvært imod, i slike selskaber øger gældsgraden på grund af gældsvækst og reduceret egenkapital. Øgningen i gældsgraden er i tråd med hypotesen om, at mafiaens forretningsstrategi er motiveret af kortsigtede interesser. Reduktionen i selskabets egenkapital kan signalisere et ønske om at tage ud ejendeler i den lovlige økonomien for at cashe dem ind. Ulovlig energi. Den grønne facaden til den nye økonomien Calabria
er kendt for sine vindparker og solfarmen, hyldet af europæiske miljøværnere. Men bag facaden af fornybar energi skjuler se et nyt Ndrangheta-oplæg. Gennem overvurdering af kostnader, fiktive entreprenører og datterselskaber, kontrolleret af Ndrine, sikrer de EU-subsidier og frarøver det regionale budgettet til tals millioner euro. Under kontrol af Pratola-klanen, hvis medlemmer var involveret i bygning af kraftværk, blev det mellem 2018 og 2020 underslået subsidier for over 125 millioner euro. Dette oplægget fortjener et eget kapitel. Energi har blitt den nye oljen for Ndrangheta. Selskaber på fjeldskråningerne registreres i navnet til strømændingeniører. Lån gives af en venlig bank, og statlige inspektioner godkender arbejdet uden kontrol. Da et af selskaberne blev standset i 2020 på grund af miljøbestemmelser, viste det se, at ingen arbejdere på stedet var lovligt ansat. Desuden var samsvarscertifikater for solcellepaneler købt i Tyskland, da producenten ikke ante noget om deres kriminelle brug. Affald og økologi. Den svarte humoren i økonomien affald er en anden guldgruve. De kalabriske Ndrine kontrollerer afhænding af industri- og husholdningsaffald. Ordningen er enkel. For offentlige anbud tager de 100% af betalingen, for korrekt recirkulering 20%, og de resterende 80% enten brændes ulovligt på forladte fyldpladser, graves ned i værneområder eller dumpes i havet. Fremvæksten af radioaktive elementer i regionens elver er ikke en bivirkning, men en konsekvens af den kreative tilnærmingen til økologi. I en af undersøgelserne i 2019 fandt journalister et skib sænket uden for kysten af Vibo Valentia med containere med medicinsk affald og industrikemikalier. Blandt kystfiskerne spredte det se legender. Det er ikke et udslip i havet, det er Ndrangheta, som sparte budgettet for unødvendige kostnader. Men lokale myndigheder foretrækker at tie i frygt for, at en åben efterforskning kan ende med den usynlige hånden. Gruppen har klart næsten fuldstændig kontrollere regionens økonomiske og politiske liv. Ndrangheta har undertrykt et hvert lokalt økonomisk initiativ, som på nogen måde kunne frigøre lokalbefolkningen fra finansiel afhængighed, har infiltreret sine tilhængere og medlemmer i statlige stillinger og terroriseret lokalbefolkningen på alle måder. Med dem, som vågede at modsætte sig, gik mafiamedlemmerne ikke forsigtigt frem. De etterlot døde hvalper, delfiner eller afkuttede guidehoveder foran dørene, knuste butikvinduer med hammere eller satte fyr på bilene deres. Globalt netværk, kolonisering af kontinenter. I slutten af 2020'erne styrket Ndrangheta sin position i Canada, Australia og Vesteuropa. Deres tilknyttede råd opererer i Toronto, Melbourne, London og Hamburg. Forskellen fra Cosa Nostras indvandrernetværk i USA ligger i den stærke koblingen til Calabria. Enhver udnævnelse og til og med konspirationer går via Santa i San Luca. Ifølge estimater fra Transcrime, det italienske center for forskning på transnational kriminalitet, kommer mindre end en fjerdedel af Ndranghetas indtægter fra oprindelsesregionen, mens for eksempel for Cosa Nostra, den berømte sicilianske mafiaen, er det over 60%. Dette viser, at den kalabriske mafiaen har blivet virkelig global, i modsætning til sine sicilianske kolleger. I Canada har en lokal Ndrina købt en luksusvilla nær Lake Ontario, hvor de arrangerer bryllupsmodtagelser for organisationens medlemmer. Under disse bryllupinde diskuteres planer for ekspansion i Mellem- og Sydamerika, og finansielle strømmer administreres via lokale investeringsfond. I Australien har Ndrangheta-bandene smeltet sammen med motorcykelklubber og blivet deres gråzone. Der opererer de efter de samme principperne. Blod og ritualer er vigtigere end våben. Navnene banditter fra Sicilia er erstattet af ulver fra Aspromonte, men principperne forbliver de samme. Netværket af agenter omfatter tidligere etterretningsmedlemmer, advokater og finansfolk. Nogle af dem renvasker, arbejdede sit adress og slips og præsenterer sig som eksperter i kampen mod organiseret kriminalitet, mens de om natten forbereder strategiske dokumenter for Santa.
Digital evolution, når teknologi tjener kriminalitet. Den moderne Ndrangheta er ikke bare fjeld og helligdommer. Det er de kryptede meldingstjenesterne Sky, ECC og EncroChat, som blev brugt af hundredvis af bosser og deres kurerer før de store arrestationerne i 2020. Til og med FBI-fælden Anom, designet for at afskære kriminelles meldinger, fangede bare sekundære aktører. Det øverste niveauet af kriminaliteten stolte aldrig på standard gadgets. I dag er Ndrangheta en af verdens rigeste internationale organisationer. Deres indtægter beløber sig til 5 milliarder euro årligt, og de kontrollerer omtrent 80% af al narkotikahandel i EU. Og jo mere komplekse forholdene de opererer under, desto større resultater opnår de. De kalabriske klanene holder politimyndighederne i over 30 land i verden på tå hæv. Kryptovalutaer er et praktisk værktøj for grænseoverskridende betalinger. Bitcoin for store kokainpartier, Ether for investeringer i skygge startups, Monero for interne betalinger, der anonymitet er afgørende. Decentraliserede børser gør det muligt at veksle kryptovalutaer uden involvering af banker og regulatorer. Selv de største hvidvaskingsbekæmperne indrømmer. Det er muligt at spore Ndrangetas transaktionskæde, men det er ekstremt vanskeligt at bevise deres forbindelse til en forbrydelse. Krig mellem klaner, krønike om grusomhed om Cosa Nostra, etter Maxi-processen fra 1986 til 1992 mistet sin enhed, styrket Ndrangheta se med krigene fra 1970 til 1991. Den første krigen, 1974 til 1977, forårsaket omtrent 200 ofre. Den andre, 1985 til 1991, op til 700. Dette var en periode med enestående vold, skyting i olivenlunder, drab i kirker, eksplosioner på offentlige steder. I 1991, i Palmi, under karnevalet, betydde at gå ud med fyrværkeri og spærre vejen for rivalerne. 2 døde og til tals skade var resultatet af en gatekamp mellem San Luca og De Stefano-klanen. Som svar fulgte massakre i Reggio Calabria, og deretter smertefulde hævnsrækker, der var dræbte, måtte betales med en ny død. 19 i Titra var højdepunktet, 4 drab på 1 time på byens hovedtorv, og først da blev det indgået en skør våbenhvile. I byen San Luca eksisterer flere familieklaner, som længe har været i konflikt med hverandre. Paolo Nirta var en af cheferne i Nirta Strangio-klanen. Den mafiøse gruppen har i næsten 10 år ført en voldsom kamp med den rivaliserende Pelle Votari-klanen. Kampen tilspidsede, set at chefen Giovanni Luca Nirtas kone blev dræbt, som følge af blodige skyttinger på juledag 2006. Der blev også 3 personer såret, inkluderet et barn på 5 år. Men hævn er ikke en glemt tradition, men et politisk presmiddel. I 2006 til 2007 var de blodige julegavene, angrebene på Bosnes hus, barnedrabene en reaktion på arrestationer og operationen Parma. Og i august 2007 blev massakren i Duisburg kulminationen på en lang krig. Den arresterede Paolo Nirta er bror til Giovanni Luca Nirta, som blev arresteret efter drabet i den tyske byen Duisburg. Og faren til de 2 brødrene, Giuseppe, klanens chef, havnede bag lås og slå i maj som følge af vellykkede politioperationer mod Ndrangheta. Arrestationen af Paolo Nirta er vigtig for politiet også fordi den tiltalte også er svoger til en anden klanleder, Giovanni Strangio. Denne manden har været specielt efterlyst i et år, da efterforskerne anser ham som en af hovedudøverne af massakren i Duisburg. Fronten har udvidet sig til hele EU, fra Spaniens havner til Frankriges landvillager, fra FBI's fælder i USA til hemmelige baser i Vestafrika. Konfliktene har begyndt at antage en international karakter og involvere syriske og egyptiske grupper i sin sfære. De, som oplevede disse krigene, husker ikke datoer, men navn: Sepe, Skakera, Neopapa. Hver af dem bar sit præg, fra kaldenavnet til en speciel type tatovering. Blodpasset. Deres gerninger og svig har blivet legender, som overleveres inden for en drine midt på natten, ledsaget af visking og clearing af kniver. Juridiske kamper, Operation Rinascita Scott. Mellem 2019 og 2021
gennemførte den italienske påtalemyndigheden den største mafia-retssagen i landet på 30 år, Operation Rinascita Scott. I en specialbygget bunker i La Metia Terme blev 338 tiltalte stillet for retten, hvoraf 207 blev dømt til totalt 2.200 års fængsel. De afsagte dommene afsluttede en 3-årig retssag, som var resultatet af en omfattende efterforskning udført af statsadvokat Nicola Gratteri, en mand som har levet under beskyttelse siden 1989 på grund av maffiatrusler. Gratteri erklærte, at påtalemyndighedens hovedmål var at demonstrere Ndrangheta's grad af indflydelse over alle økonomiske, administrative og politiske aspekter af regionens liv. Dette er en svært alvorlig dom, og vi er svært fornøjede med den. Vi har endelig bevist, at det eksisterer et netværk af tjenestemænd, forretningsmænd og politikere, som gør forretninger med de kalabriske klanene. Vidner afslørte for retten detaljer som våben gemt i kirkekrypter, narkotika transporteret i ambulancer og marihuana dyrket nær kommunale drikkevandstanker. Mafiamedlemmerne slog, kidnappede eller dræbte specielt genstridige modstandere. Æreskode i det 21. århundrede i dag, i en tid med mobilkommunikation og internet, bevarer Ndrangheta helligheden i sine ritualer. Ja, digitale værktøj har accelereret kommunikationen, men de har ikke afskaffet blod og ritualer. Magtudveksling via videosamtaler er umulig. Hver kandidat må personligt bestå prøven i fjeldet, ofre, udtale ordene fra den gamle besværgelsen og krydse hemmeligholdets grænse. Omerta har blivet beriget med nye lag. Tavshed betyder ikke bare fravær af samtaler om sagen, det er nægtelse af at bruge tjenester, som kan være kompromitteret. Ikke bare vanlige telefoner, men også hemmelige meldingstjenester uden et personligt møde. Hvert møde ledsages af et renhedsritual, en grundig inspektion, et fornyet edsvornet løfte om ikke at afsløre detaljer til nogen. Over humanitære programmer. Under den globale økonomiske krisen klarede repræsentanter for Ndrangheta ikke bare at tjene hundredvis af milliarder euro, men de tilbød også sine landsmænd en række humanitære programmer. Ordningen med Åger var ekstremt enkel. Gruppen var villig til at låne ud penge til forretningsudvikling, ikke bare til høje renter, men også i bytte mod selve virksomheden. Senere, når debitor faktisk havde tilbagebetalt hele gældsbeløbet, øgte Ndrangheta renten kraftigt og foreslog, at gründeren frivilligt skulle give op sin virksomhed. Hvis ikke, ville den afviste blive mødt med uførhed eller kirkegården. Til slut havnede det meste af de store fabrikkerne, byggefirmaerne og koncernerne i det rige økonomiske nord, under kontrol af kalabrierne fra en af Italias fattigste regioner. Det antages, at de kontrollerer over en tredjedel af landets svarte økonomi, og at deres indtægter beløber sig til titals milliarder euro. De familiære klanene i Ndrangheta ejer aktier i olieraffinerier, havner og har til og med købt alle byggekontrakter i nøkkelregioner. Pentiti, en spræk i tavshedsmuren, ja, antallet Pentiti vokser. Mens det på 2000-tallet var rundt 50, er det i 22-årene over 300. Årsagerne: lange straffer, frygt for familierne, træthed af en uendelig krig. Blandt Pentiti observeres en øgning i antal kvinder og unge mennesker, ikke født i Calabria, men involveret i kriminel virksomhed. Nogle af dem har blivet nøkkelvidner i Rinascita Scott-processen, der over 300 tiltalte og 900 vidner blev præsenteret. Men Ndrangheta reagerer. De skaber nye ranger som Abadessa og Avvocata di Cosa, gennem hvilke de afskærer potentialet til nye pentiti og tilbyder dem alternative eder og specielle opdrag. Dette handler ikke bare om filtrering, det er et forsøg på at opretholde blodsbåndene til trods for ændrede realiteter. Internationale operationer. Et slag mod det globale netværket. Ndrangheta er ikke bare et italiensk problem. Det er en transnational udfordring, som kræver globale svar. Operation Eureka 2020 med deltagelse af Europol og amerikanske tjenester førte til arrestation af omtrent 500 mennesker i 10 land.
Archimede og Lanterna fortsatte arbejdet med fokus på pengestrømmer snarere end på drabsmænd. I 2018 arresterede italiensk politi over 300 mennesker som en del af en operation mod mafianetværket 'Ndrangheta. Blandt de arresterede var chefen og flere højtstående medlemmer af gruppen, vigtige forretningsmænd og tjenestemænd. De arresterede er anklaget for drab, udpressing og hvidvasking af penge, våben og narkotikahandel. I 2020 gennemførte politiet i Calabria en omfattende operation for at udføre arrestordre for 40 personer knyttet til mafiaklanen 'Ndrangheta. Blandt de arresterede var også flere calabriske politikere. I maj samme år blev det rapportet om razziaer, som førte til arrestation af over 160 personer. I 2020 gennemførte tysk politi og politi fra andre europæiske land i samarbejde med Europol en stor specialoperation mod den italienske mafian 'Ndrangheta. Dette viser, at kampen mod den calabriske mafian har blivet en virkelig international opgave. Princippet er enkelt. Et slag mod pengene svækker båndene, et slag mod båndene ødelægger ritualerne, og brud på ritualerne undergraver blodkontrakten. Bare på denne måde kan man demontere det, som i århundreder har blivet sat sammen under sløret af hellige ritualer. Økonomiske konsekvenser. Økonomer fra Banca d'Italia har udført en detaljeret studie om 'Ndranghetas indflydelse på den lovlige økonomien. De fandt en stærk negativ indflydelse fra mafiaen på langsigtig sysselsætning. Overgangen af en kommune fra de 10% bedste med mindst mafia-penetration til de 10% bedste med mest fører til en reduktion i sysselsætningsvæksten på 28 procentpoint over 40 år. Bedrifter fanget af mafiaen har en ekstremt høj sandsynlighed for at forsvinde fra markedet, men i denne krigen er det ingen sidste kamp. Det er mere et maraton, der hver generation af retssager og operationer bare presser kampen ind i en ny runde. Og Ndrangheta kan løbe længe. Dens hjerte, generation efter generation, lever af gammelt blod, og hjernen opdaterer stadig teknologiske skemaer. Imidlertid har det nylig dukket op nyheder om, at Ndrangheta har mistet sin absolute hegemon i det europæiske marked på grund af aktiveringen af kriminelle grupper fra Balkan, selvom de fortsat opretholder en lederposition. Påtalemyndigheder og italienske efterforskere klager ofte over, at deres europæiske kolleger undervurderer penetrationen af den calabriske mafiaen i sine land. Pizzo og udpressing, blodskat. Når man snakker om mafiaen, er det første, som kommer til tankerne pizzo. Udpressing, maskot som beskyttelse. For Ndrangheta har pizzo ikke bare blivet en indtægtskilde, men en kompleks finansiel operation med elementer af en statlig skat. Små butikker, restauranter og værksteder tvinges til at betale en sikkerhedsafgift for varernes og virksomhedens ukrænkelighed. Men bak hver euro i udpressing skjuler det se en hær af advokater, regnskabsførere og eksperter på pengestrømmer. Kvitteringerne udarbejdes slik, at gründeren selv frivillig signerer en kontrakt. Tidligt på 2000-tallet udførte den italienske nationale foreningen for småbedrifter en undersøgelse. 85% af calabriske bedrifter rapporterede en katastrofal øgning i sikkerhedskostnaderne og ugennemsigtige betalinger til lokale private styrker. Lønsomheden af pizzo blev estimeret til 3-4 milliarder euro årligt, og tabene for regionens økonomi udgjorde 12% af BNP. Desuden blev pizzo selv i Ndrinenes små indflydelseszoner krævet ind med automatisk præcision, faste månedlige afgifter, procentandel af omsætningen, bøder for forsinket betaling og bonusser for loyalitet. I modsætning til andre kriminelle grupper, der pengekravet havde en personlig karakter, du skylder mig X, har Ndrangheta gået over til et automatiseret inkassosystem, helt ned til sms'er for betalingsfrister. På denne måde blev pizzo en milliardindtægtsstrøm, som med regelmæssige indbetalinger garanterede den uafbrudte driften af hele Ndrinenes infrastruktur, fra operative grupper til forsyningskanaler. Lokale entreprenører spøger med, at Ndrangheta's skatter er mere pålitelige end statlige.
Pistolen vil tvinge dig til at betale i tide, og hvis staten forsinker, genstår bare papirarbejde. Åger og humanitære programmer. Udpressing og åger har smeltet sammen til et enkelt skema med humanitære programmer. Mafiamedlemmene låner ud penge, lokker bedrifter med gunstige renter, men pålægger det retter absurde bøder og straffer. En rente på 5% per måned og en straf på 5-10% for forsinkelse. Stilt over for uvilje til at tilbagebetale, solgte offeret frivilligt sine ejendeler. Alle transaktioner skete via lykkekontorer eller advokatfirmaer, som legaliserede operationerne. Som et resultat havnede bedrifter i Norditalia, værdifulde ejendommer og store havneterminaler under kontrol af kalabrierne, oprindeligt fra en af Italias fattigste regioner. Det var netop denne teknikken, som gjorde det muligt for 'Ndrangheta at forvandle de erhvervede kommercielle aktiviteter til et lovligt værktøj for hvidvaskning af indtægter. Nærheden til territorial retfærdighed og korruption af rigtige dommere tillot og gennemføre transaktioner uden lange retssager og beslaglæggelser. Dette skemaet startede det, som senere blev kaldt statens kapring indenfra, når mafiaen styrer ikke bare skyggeøkonomien, men også de vigtigste magtspakkene. Konkurrence etterretning, blodanalyse Ndrangheta har forvandlet informationsindsamling til en videnskab. Deres regnskabsførere analyserede regionale økonomiske indikatorer, borgermestres valgprognoser, relationer mellem forretningseliter og kriminel dynamik. Med hjælp af indsidere blandt kommunale tjenestemænd fik kriminelle tilgang til anbudsdokumenter, budgetter og byudviklingsplaner. Baseret på disse dataene forudså de erobringsfeltet og bestemte ekspansionsstrategier, hvor de skulle ankomme næste høst, og hvor de skulle vente 1 år eller 2. Rapporter var daglige, og i Mandamento diskuterede de ukendelige alternativer for at erobre nye markedsandeler, inkluderet lovlige projekter, bygging af boligkomplekser, udvikling af grønne områder, fremme af fjeldturisme. Hvert lokale opretholdt sin egen database over indflydelsesrige personer, dommere, anklagere, politifolk, politikere og forretningsmænd. Fotografier, dokumenter om tidligere beslutninger, koblinger til andre strukturer, alt blev akkumuleret og systematiseret. En vigtig rolle blev spillet af hvidkraveforbrytere. Advokater, regnskabsførere og konsulenter gav tilgang til interne databaser, hjalp til med at formulere officielle forespørgsler og undgå kontroller. Dette var ikke spionage på niveauet at sende en lap via en forbipasserende, men ægte forretningsforskning med finansielle modeller og risikovurderinger. Politiets videoovervågning og aflyttingssystemer afslørte bare en lille del af dette netværket. Ndrangheta prioriterede personlige kontakter, koblinger via kvinder i familierne, ansatte i tjenestene og informanter blandt deserterede banditter. Hver pentito ved at nævne navn og forklare koblingerne tegnede et kart over relationer, som deretter blev analyseret af specialtjenester. Postpandemisk forværing. Nye horisonter covid-19-pandemien var for Ndrangheta ikke bare en udfordring, men også en mulighed. Da Europa stængte ned, tredoblede mafiaen aktiviteterne inden leverancer og logistiksektorerne ved at bruge sine egne distributionskanaler for produkter og legemidler. De svarte raidene på lager med beskyttelsesudstyr og desinfektionsmidler blev en del af gruppens sociale programmer, blod og veldedighed i en pakke. På den ene side åbnede mafiamedlemmerne gratis køkken for ældre og trængende og vendte opinionen i sin favør. På den andre side blev detailhandels- og farmaceutisk sektor tæt under kontrol. Lagerflatter lejes ud af venlige selskaber, og kontrakter for levering af udstyr og mediciner udarbejdes i offshore jurisdiktioner. Slik styrkede Ndrangheta sine positioner, ikke bare i den kriminelle verden, men også i skyggen af den lovlige økonomien. Cyberkriminalitet. En ny front. De sidste årene har Ndrangheta udvidet sin virksomhed til cyberspace. Cyberangreb med løsepengevirus, ransomware, har blivet en ny indtægtskilde. Selskaber betalte løsepenge i kryptovaluta for at genoprette dataene sine. Blandt ofrene var også konkurrenterne til mafiaens bookmaker
og statlige institutioner i Sør-Italia. På baggrund af den universelle overgang til elektroniske tjenester har cyberkriminalitet givet 'ndrangheta millioner euro. For at udføre komplekse operationer lejede kriminelle ind eksterne hackergrupper, ofte fra Østeuropa, og forblev selv i skyggen. Denne udkontrakteringsmodellen tillod at reducere risikoer og opretholde organisationens integritet. Skygge fintech startups under dække af innovation 'Ndrangheta har investeret i fintech startups, som tilbyder løsninger for mikrobetalinger, decentraliserede lån og valutaveksling. Ofte var dette små selskaber med en lovlig baggrund og et rent rygte, men delvis styret via tillidsmænd. Lovende projekter modtog i udgangspunktet 1-2 millioner euro i investeringer, efterfulgt af en tilstrømning af titals millioner. Gennem disse startups testede 'Ndrangheta nye ordninger for overføring og hvidvasking af midler, mikrobetalinger på 100-200 euro uden koblinger til personlige data, lommebøger for sporing af transaktioner og svarte lommebøger for anonyme operationer. Som et resultat blev flere selskaber fuldstændig overtaget under påskud af bedriftssammenslåinger, og deres teknologiske løsninger blev integreret i mafiaens infrastruktur. Kriminel turisme, kodens korstog 'Ndrangheta, har udviklet en ny type kriminel turisme. I post-covid-perioden har caféklubber, anti-caféer og coworking-steder blivet mødepladser for bosser, ikke i fjellene, men nærmere civilisationen. Prostitutionsnetværk, hvidvaskingsbyråer og investeringsnav har organiseret oplæringsture for nye medlemmer, lektioner i om at tage koden, mesterklasser i økonomistyring, demonstrationer af gamle ritualer. Slikke runde bord blev holdt på neutrale steder, fra de schweiziske Alpene til den portugisiske Algarve. Men al markedsføring var strengt konfidentiel. Invitationer blev sendt via kryptede meldinger, og adresserne blev specificeret en time før start. Mange nybegyndere så 'Ndrangheta for første gang, ikke gennem legender, men live, elegante dresser, slips, millioner af euro på bordene og halvmørket i et røgfyldt rum. Moderne lov og kriminel fagforening, 'Ndrangheta, har grundigt studeret lovgivningen i de 24 landene, den opererer i. Specielle juridiske enheder, bestående af erfarne advokater, analyserer fremtidige ændringer i antitrust, skatte- og antikorruptionslovgivningen. Da EU i 2024 diskuterede et direktiv for at stramme ind kontrollen med kryptovalutabørser, opnåede den 'Ndrangheta tilknyttede Europæiske Foreningen for Innovation og Blokkæde en udsættelse på 2 år af obligatorisk brugeridentifikation. I løbet af denne periode implementerede gruppen sine egne operative skemaer i titalsbørser over hele Europa, sikrede sig en ikke-interferenszone og vandt tid til at øge volumene sine. I Italien har 'Ndrangheta et netværk af påtalemyndighedsagenter, entreprenører og tjenestemænd, som er klar til at varsle om forestående razziaer, levere kopier af operativt materiale og til og med påvirke retsafgørelser. For at undgå sensationelle rene henter, bruger klanene protektionsordninger. De udnævner loyale kandidater til administrative stillinger, som deretter automatisk godkender anbud og ikke blander sig ind i officielle retssager. Som et resultat afsag lokale domstoler i sager om pizzo og udpressing kun betingede dommer, og entreprenørerne foretrak at løse bøttene på stedet gennem regnskabsførerens mægling. Dette tillod at opretholde illusionen og at bekæmpe mafiaen, mens den kriminelle fagforeningen styrkede sine positioner i lovgivende og udøvende magt. Santa og politik, magten bag kulisserne, 'Ndrangheta, har længe forstået. Den virkelige magten ligger ikke i våben, men i kontorer. I Calabria har Ndrene investeret i valgkampagner og sikret en stemmebank for bestemte kandidater. Ordningen er enkel. For hver lovet stemme betales en fast sum, og det retter betaler de valgte repræsentanterne tilbage gælden gennem Usbaibachi ved at opnå statlige kontrakter og administrative lettelser. Slik blev flere ordførere i valget i 2022 afsløret i samarbejde med Ndrangheta netværk,
men sagerne blev ikke fuldført. Repræsentanterne fik immunitet. En af de mest slående sagerne er anklagene om Ndrangheta-forbindelser mod senatorer fra forskellige regioner. I et interview med Le Monde indrømmede en af viceministrene: "Jeg foretrækker at have forretningsforbindelser med kalabrierne heller end med tyske byråkrater, noget som udløste en international skandale og en efterforskning fra den europæiske riksadvokaten. Pentiti, en spræk i tavshedsmuren. Indtil nylig kunne Ndrangheta skryde af ikke mere end 50 Pentiti-medlemmer. I dag overstiger antallet 300. Årsagerne: lange straffer, frygt for familierne, træthed af de uophørlige interne krigene. De nye Pentiti er stadig oftere kvinder og unge mennesker, ikke knyttet af blodsbånd til Calabria." Kollapsen af Omerta er et alvorligt faresignal for Santa. En af de mest opsigtsvækkende sagerne er tilståelsen til Vincenzo Caputo, som beskrev det finansielle styringsskemaet. Hvidvasking via kryptovalutabørser i Estland, fiktive ejendomsmeglerfirmaer i Storbritannien og investeringer i startups i Israel. Hans vidnesbyrd gjorde det muligt at konfiskere ejendeler for over 200 millioner euro. Men Ndrangheta kompenserede raskt tabene. Nye rancher som Abadesa og Avocata di Cosa dukkede op, som lovede Pentiti beskyttelse og alternative æder. Verdensomspændende operationer. Et globalt svar. Ndrangheta er ikke bare et italiensk problem. I 2020 førte Operation Eureka med deltagelse af Europol og FBI til arrestation af over 500 mennesker i 10 land. Operationerne Archimede og Lanterna var rettet mod pengestrømmer, blokering af offshore-kontorer, beslaglæggelse af offshore-selskaber og konfiskering af ejendommer. Men Crimine Infinito fra 2010 viste, jo hardere pres, desto mere decentraliseret bliver organisationen. Slår mod centrene fører til desintegrering af ringene, men nye lokale fylder raskt de frigjorte nicherne. I Tyskland og Australien har efterretningstjenesterne oprettet internationale enheder for at bekæmpe Ndrangheta. I 2021 gennemførte Europol og tysk politi den største specialoperation mod den kriminelle fagforeningen i Europa. Titals nøglepersoner blev arrestet, ejendele værd 150 millioner euro blev beslaglagt. Men også her var mafiaen forberedt. I netværket af jo tilknyttede råd var det allerede en omformningsproces af strukturen i gang, og de perifere medlemmerne af kriminaliteten havde gått under jorden og overført magten til stråmænd. Økonomiske konsekvenser: brud på regionernes puls. En studie fra Banca d'Italia viste, at regioner med stærk Ndrangheta-penetration taber i gennemsnit 20 procentpoint i sysselsætningsvækst over 40 år. Investeringer går ikke dit, skattene er højere end statens skattesatser. På kort sigt viser bedrifter, som er fanget af mafiaen, en øgning i indtægter takket være legalisering af ulovlige midler. Men deretter indtræffer stagnationseffekten. Tabene øger, og gælden akkumuleres. Eksperter kalder det mafiaens kroniske økonomiske sygdom, når det på overfladen ser ud til, at økonomien vokser, men under panseret er det en rusten motor, mugne ordninger og en pizzo gennemvådt i benzin. Det vil ligge vel regne ud ved første sving. Fremtiden. Hvem vinder etappen? Ndrangheta ved at tilpasse, se truslerne fra det 21. århundrede. Fra cyberangreb til pandemier, fra globalisering af økonomien til skærping af lovgivningen. Men den sårbarhed er blodet. Blodets kode har forent den i århundreder, men i mobilitets- og migrationens æra svækkes familiens magefølelse. Den yngre generationen spørger stadig oftere hvorfor, frem for hvordan. Et globalt svar på Ndrangheta-udfordringen kræver ikke bare arrestationer og retssager, men også genopbygning af lokalsamfund, sociale mobilitetsmuligheder, økonomisk åbenhed, retsstatskultur. Uden dette vil blodet bare blive rust som tærer på organisationens struktur indenfra. Der vil moren i San Luca ikke modstå de nye generationerne, som vil vælge lyset frem for mørket.
i Reggio Calabria, på kontorerne til Europol og FBI, i retssalene i Roma og Berlin, kæmper man ikke bare mod kriminalitet. Man kæmper for sjælen til regionerne, da mafiaen har blivet en stat i staten. Og bare tiden vil vise, om moderne lov vil klare at besejre den gamle om at tage koden og erstatte blodets kultur med retfærdighedens kode. År efter år, mens den kalabriske Aspromonte-mafiaen styrkede sine positioner, prøvede italienske myndigheder med alle kræfter at bevise, at Ndrangheta ikke bare er en kriminel gruppe, men en modstat med egne domstoler, lover og skatter. I fjerde del dykker vi ind i den sidste koblingen i Ndrangheta-cyklusen. Hvordan gamle blodsanger er erstattet af lovkoder, hvordan kropslige straffer har vækket for retsprocesser, og hvorfor den uendelige kampen for retfærdighed stadig oftere forvandles til et skuespil, da dukkeførerne forbliver i skyggen. Domstoler mod Santa Operation Rinascita Scott i La Metia-terme har blivet et symbol på statens beslutsomhed. I en specialbygget bunker, der væggene var klædt med 100 kW cementtænder, blev 338 tiltalte præsenteret, hvoraf 200 og Shumotok dommer på totalt 2.200 års fængsel. Her genlød navnene på Capo Criminale og Mastro di Giornata højt, men bag de anklagedes masker skjulte det sebare figurer, erstattet af Titals nye ansigter. Retten viste strukturen 3 oberster, Mastro Generale, Capo Società Contabile, 3 mandamenti og utallige lokale. Under retssagen understregede statsadvokat Nicola Gratteri, som har levet under beskyttelse siden 1989. Vi har bevist, at Ndrangheta kontrollerer alt, økonomien, politikken, selv sakramentene. Men publikum så aldrig de virkelige bossene. De holdt se i skyggen, sendte vildfarne gutter til retten, hvis skæbner tjener som et eksempel på tæmming af de vilde, men ikke undergraver Santas virkelige magt. Mediefronten billedet som våben om Ndrangheta tidligere gemte se i mørke tunneler og skoklæde jo, har de siden midten af 2000-årene aktivt brugt medierne. Ettertrykkelige videoer om pilegrimsrejser til Madonna di Polsi tjener et dobbelt formål. At skjule de virkelige mødende til timene under dække af religiøse processioner, og at overbevise unge mennesker om, at æreskoden ikke er en forbrydelse, men en kulturel tradition. Bloggere, ansat finansieret af uafhængige fond, publicerer alternative historier om Calabria, der Ndrangheta er en garanti for orden for de fattige. På YouTube-indhold med udsigt over fjeldstiger og den gamle kirken, skimtes uskarpe billeder af umåtelige rigdommer, købte villaer, dyre biler, hemmelige lagre. Samtidig er det ingen kriminalitet på skærmen, bare mafiaens ansigt uden blod, med en autentisk følelse af autoktont patriotisme og ansvar for småfolket. Annoncer for lovlige selskaber som angivelig jobber i familiens navn dækker over enhver negativ omtale. Ny bølge af retssager, Operation Old Bridge og spin-offs, til trods for medieindsatsen, lader ikke politimyndighederne Ndrangheta hvile på laurbærrene. Efter Rinascita Scott fulgte Operation Old Bridge 2014 med deltagelse af FBI og italiensk politi, som rammede forbindelserne med amerikanske fagforeninger. Titals mellomænd og kurirer blev arresteret, men også her forblev gruppens øverste ledelse uden for rækkevidde. De påfølgende årene bragte en række spin-offs, lokale operationer, rettet mod enkeltendrine, Pollyanna i Canada, Airstrike i Australia, Typhoon i Vesteuropa. Hver af dem førte til flere vellykkede domfældelser, men det var bare en liten oprydning sammenlignet med Ndranghetas globale omfang. Hvidvasking, gennemvældighed og offentlige projekter. Ved midten af 2000-årene skaffer mafiaen se nye former for legalisering, hjælpefond for trængende, støtteprogrammer for ældre, sponsing af sportsklubber. Vældighedsaktioner under parolen Ndrangheta hjælper involverer hele byer, gratis måltider, renovering af barnehager, subsidierede ferier for skolebarn. Bag alt dette ligger et enkelt mål: at demonstrere en social mission
og få tilgang til offentlige tilskud. I Milano og Roma åbnes sociale støttepunkter, registreret som ideelle organisationer, men finansieret via lykkekontorerne. Disse strukturerne kontrolleres ikke med samme nøjagtighed som kommercielle bedrifter og tillader at skjule de virkelige volumene af betalinger for veldedige formål. Infiltration i retssystemet. En af de vigtigste retningerne har været penetrationen i notariatet, påtalemyndigheden og retsapparatet. Den kriminelle fagforening analyserer nøje karriereplanene til fremtidige dommere og tilbyder hjælp til deres slægtninge. Som et resultat dukker det op afgørelser i enkelte instanser af Cassazione, som reviderer dommer for udpressing og hvidvasking. Statsadvokaterne modtager nogle gange anonyme signaler om målenes ukrænkelighed og nægter at gennemføre efterforskninger for at opretholde offentlig orden. Denne metoden med kulde gennem juridisk usikkerhed gør, at Ndrangheta kan vinde tid og skabe hindringer for statsadvokater og politi. Skyggealliancer med andre kriminelle netværk i det 21. århundrede har Ndranghetas stive vertikalitet blivet integreret med horisontale alliancer med kolumbianske karteller, albanske fagforeninger, balkanske bander, til og med den japanske yakuzaen. Aftaler om ikke-aggression og deling af indflydelsessfærer indgås med skriftlige og mundtlige kontrakter. Fælles operationer for transport af kokain og metamfetamin gennem Vestafrika og Midtøsten har øget indtægterne med 15% på 2 år. Taktiske alliancer gør, at Ndrangheta kan bruge andres kanaler, samtidig som de forbliver usynlige. Faldet af Omerta, kvinder og hvidkraveforbrytere, traditionelt blev Ndrangheta ansat som en herreklub. Kvinderne blev tildelt rollen som hjemmets vogtere og opdrager af fremtidige mafiamedlemmer. Men virkeligheden har vist sig at være mere kompleks. Kvinder i Ndrangheta har altid spillet en nøkkelrolle, bare at denne rollen har været usynlig for omverdenen. Omertas søstre, slik kaldes kvinderne, som har opnået en speciel status i organisationen. De deltager i strategiske beslutninger, administrerer finanser, leder forhandlinger med politikere og forretningsmænd. Når mændene er i fængsel eller gemmer sig for retsvæsenet, er det kvinderne, som tager over klanens ledelse. De overfører ordre til fanger, koordinerer handlingerne til de ulike indrine, styrer lovlige virksomheder, da pengene hvidvaskes. Men prisen for denne magten er høj. Maria Concetta Cacciola fra Bellocco-klanen bestemte C for at vidne mod manden sin og familien hans. Hævnen var forfærdelig. Slægtningene tvang hende til at drikke saltsyre. Officielt døde hun af sygdom. Budskabet til andre potentielle forrædere var ekstremt tydeligt. Blod er vigtigere end liv. Likevel har antallet Pentiti-kvinder øget de sidste årene. Mens det var få på 2000-tallet, udgjorde de i 2025 næsten 30% af alle Ndrangheta-medlemmer, som har samarbejdet med retsvæsenet. Årsagerne er forskellige. Træthed af volden, ønsket om at beskytte barna, frygt for eget liv. Mange af dem er mødre, som ikke ønsker, at barna deres skal gentage fædrenes vej. Deres vidnesbyrd er specielt værdifulde. Kvinderne kender de finansielle ordningerne, forbindelserne til politikere, organisationens interne mekanismer. Det er takket være Pentiti-kvinderne, at politiet har klart at afsløre ordningerne for hvidvasking af penge gennem veldedige stiftelser og barnehager. Teknologier mod traditioner. Kampen i cyberspace, Ndrangheta, har længe modsat sig digitalisering og mente, at traditionelle kommunikationsmetoder, personlige møder, notater overført via betroede personer, var mere pålitelige end enhver teknologi. Men virkeligheden tvang dem til at tilpasse sig. Tidligt på 2020-årene tog organisationen i brug kryptede meldingstjenester som Sky ECC og EncroChat, som præsenterede sig som WhatsApp for kriminelle. Da politimyndighederne i 2020 brød sig ind i disse platformene, blev millioner af meldinger aflyttet. Hundredvis af Ndrangheta-medlemmer over hele verden blev arrestet. Men de vigtigste bossene forblev uden for rækkevidde. De stolte aldrig på masseprodukter.
Capo Criminale og hans nærmeste kreds brugte egne kommunikationssystemer, udviklet af specielt ansatte IT-specialister. Nogle af disse systemerne opererede på blokkædebasis, noget som gjorde dem praktisk talt umulige at spore. Parallelt begyndte Ndrangheta og Engasia se i cyberkriminalitet. Løsepengevirusangreb, ransomware, blev en ny indtægtskilde. Selskaber betalte løsepenger i kryptovaluta for at genoprette tilgangen til dataene sine. Blandt ofrene var banker, sygehus og statlige institutioner. For at udføre angrebene lejede Ndrangheta ind hackergrupper fra Østeuropa og forblev dermed i skyggen. Denne outsourcing-modellen til at minimere risikoene og opretholde anonymiteten. Økonomisk spor, hvordan mafiaen dræber regioner studien fra Banca d'Italia i 2000, og Tueto Gatal, som chokkede selv de mest erfarne økonomerne. Kommuner med et højt niveau af Ndrangheta penetration mister i gennemsnit 28 procentpoint i sysselsætningsvækst over 40 år. Dette er ikke abstrakt statistik, det er skæbnene til millioner af mennesker frataget et normalt arbejde, perspektiver, en fremtid. Mekanismer for ødelæggelse er enkle og effektive. Først tager mafiaen et selskab. Gennem korruption, trusler eller direkte vold. I de første årene vokser selskabets indtægter bråt, takket være legalisering af kriminelle penge. Men dette er en illusion af vækst. I virkeligheden bliver selskabet et hvidvaskingsværktøj, des reelle økonomiske aktivitet reduceres. Gælden øger, finansieringsgraden vokser, egenkapitalen synker. Efter nogle år går selskabet enten konkurs, eller det forvandles definitivt til et tomt skal. Men den største skaden ligger ikke i enkeltbedrifter, men i den systematiske svækkelsen af regionens økonomi. Investorer går ikke dit mafiaen kontrollerer virksomheden. Unge talenter drar. Bare de, som ikke har noget valg, bliver igen, og de slutter se til mafiaens rækker. Den onde cirklen lukker se. I 2004 udgjorde indtægterne fra fikset offentlige anbud i Calabria over 4 milliarder 700 millioner euro, 18,6% af al rigdom produceret i regionen. Dette betyder, at næsten hver femte euro tjent i Calabria har gått gennem mafiaens hænder. Entreprenører anser pizzo-betalinger som en uundgåelig passiv budgetpost, like obligatorisk som husleje eller lønninger. Internationale operationer et globalt svar på en global trussel. Ndrangheta har længe sluttet at være et italiensk problem. Dets forgreninger har nået alle kontinenter, og at bekæmpe, den er bare mulig med fælles indsats. Operation Eureka i maj 2021 blev den største internationale operation mod den kalabriske mafiaen. 132 personer arresteret i 10 land. 2.770 politifolk involveret. Ejendeler for millioner af euro beslaglagt. Forbindelser til ført i land afsløret. Men det er bare en dråbe i havet. I Tyskland blev det i 2020 gennemført en separat storstilt operation mod Ndrangheta med deltagelse af Europol. I Canada førte Operation Syndicate i 2019 til arrestation af 15 personer og konfiskering af ejendeler værd 35 millioner dollar. I Australien stoppede Operation Ironside 300 og 8 tiltalte. Hver af disse operationerne er en succes. Men Ndrangheta ved, hvordan de skal komme se. Problemet er, at nationale retssystemer ikke er synkroniseret. Det, som er en forbrydelse i Italia, kan være lovlig i et andet land. Offshore-zoner tilbyder tilflugt for kriminelle penge. Korrupte tjenestemænd i forskellige land beskytter mafians interesser. Selv når man klarer at arrestere en vigtig chef, bliver pladsen raskt taget af en anden. Pave Frans og ekskommunikation. Når kirken erklærer krig i 2014 under et besøg i Calabria, udførte pave Frans en enestående handling. Han ekskommunicerede offentligt alle Ndrangheta-medlemmer. De, som i sit liv følger det ondes vej, slik mafia-medlemmerne gør, har ingenting med Gud at gøre. De er ekskommuniceret fra kirken. Dette var ikke en symbolsk gest,
men en reel kanonisk handling. For en organisation, som altid har forskanset se bak religiøs symbolik, brugte helligdommen Madonna di Polsi til sine ritualer og anså ærkeenglen Mikael som sin skytshelgen, var dette et slag mod selve kernen af dens identitet. Ndrangheta byggede sin legitimitet på en blanding af gamle traditioner og katolske symboler. Den pavelige ekskommunikationen ødelagde denne konstruktionen, men den reelle effekten viste sig at være begrænset. Mange Ndrangheta-medlemmer fortsætter at anse sig som gode katolikker. De tolker pavens ord som politik, ikke relateret til deres personlige tro. Helligdommen Madonna di Polsi fortsætter at tiltrække pilegrimer, inkluderet ikke få mafiamedlemmer. Lokale præster befinder sig i en vanskelig position. Åbenlyst modsætte se mafiaen betyder at signere sin egen dødsdom. Fremtiden for Ndrangheta sprikker i fundamentet. Nøkkelspørgsmålet er, kan Ndrangheta overleve det 21. århundrede? Den har 3 hovedfordele. Blodsbåndene, som minimerer svigt, en decentraliseret struktur, modstandsdygtig mod arrestationer og enorme finansielle ressourcer, som stammer fra kontrollen over det europæiske kokainmarkedet. Men det dukker også op sprækker. Globaliseringen udvander blodsbåndene. Den unge generationen, som voksede op i Milano, London eller Toronto, føler ikke den samme tilknytning til San Luca som bedsteforældrene. Teknologierne gør om at tage mindre pålitelige. Aflyttede meldinger fører til arrestationer. Det øgende antallet pentiti viser, at absolut loyalitet ikke længere er garanteret. Desuden står Ndrangheta over for ny konkurrence. Balkangrupper har aktiveret sig i det europæiske narkotikamarkedet. Albanske klaner udfordrer det kalabriske kokainmonopolet. Meksikanske karteller forsøger at komme direkte ind på det europæiske markedet og omgår italienske mellommænd. Ndrangheta dominerer fortsat, men deres positioner er ikke længere så stærke som for 10 år siden. Aktoratet advarer, undervurdering af dødelige italienske anklagere klager stadig over, at deres europæiske kolleger undervurderer Ndranghetas penetration i deres land. Når vi siger, at Titalsendrine opererer i Tyskland eller Nederland, tror de os ikke. De tror, det er en italiensk overdrivelse, og så finder de ton med kokain i Rotterdam Havn. Problemet er, at Ndrangheta ikke opfører sig som den traditionelle mafiaen. Det er ingen opsigtsvækkende drab, ingen demonstrativ vold, ingen gudfar i dyre klæder. De jobber i stilhed, gennem lovlige selskaber, gennem korrupte tjenestemænd, gennem komplekse finansielle ordninger. De er umulige at se, før man begynder at lede specifikt. Og tiden jobber for dem. Jo længere europæiske land ikke anerkender problemets omfang, jo dybere roter Ndrangheta se i deres økonomi og politik. I dag kan man stoppe dem, i morgen bliver det vanskeligere, i overmorgen umuligt. Historien om Ndrangheta, fra fjeldrøvere på 1800-tallet til et transnationalt koncern i det 21. århundrede, er historien om, hvordan tilpasning og evolution triumferer over styrke. Men det er også en historie om staternes svaghed, som i flere 10 år ignorerede problemet til det blev uløseligt. I 5. og sidste del skal vi opsummere og prøve at svare på hovedspørgsmålet. Er det en mulighed for at besejre Ndrangheta, eller er denne krigen allerede tabt? Calabria. Når kriminalitet bliver kultur. For at forstå Ndrangheta er det ikke nok at studere retssager og hvidvaskingsordninger. Man må forstå Calabria, en region, der mafiaen ikke bare kontrollerer økonomien, men bestemmer selve væven i hverdagen. En amerikansk diplomat skrev i en melding i 2000, og også en sætning, som har blivet legendarisk. Hvis Calabria ikke var en region i Italia, ville det være en kriminel stat. Dette er ikke en overdrivelse. Det er en diagnose. I Calabria er al økonomisk aktivitet, hver pengeoverføring, under Ndranghetas kontrol eller observation. Olivenplukkere betaler 5% af lønnen til den lokale klanen. Bygningsarbejdere giver fra C 5 til 10 euro om dagen. Jord kan ikke dyrkes uden tilladelse.
Entreprenører anser betalinger til mafiaen som en uundgåelig passiv budgetpost, like naturlig som husleje eller skatter. For at forlade regionen kan det kræves tilladelse fra klanene. Klimaet med ommertag forhindrer enhver form for protest. De fleste tror, at ingenting vil nogen gang ændre sig. Dette er ikke paranoid frygt. Det er virkelighed, bekræftet af Titals retssager. Når nogen bestemmer sig for at modsætte sig, går mafiaen ikke forsigtigt frem. De efterlader døde hvalper, delfiner, afkuttede guidehoveder foran dørene. De knuser butikvinduer med hammere. De sætter fyr på biler. De mest genstridige bliver slået, kidnappet eller dræbt. Budskabet er ekstremt tydeligt. Modstand er nytteløst. Underjordisk imperium. Tunneler og bunkere. I 2013 opdagede politiet under San Luca et forgrenet netværk af tunneler og underjordiske bunkere. En veritabel underjordisk by. Her fandtes boliger med tv'er og klimaanlæg, våbenlagre, hemmelige laboratorier for ompakning af narkotika, rum for at fejre ritualer. Nogle bosser gemte sig i disse bunkerne i årevis, uden at komme op til overfladen. Mat, information, ordre, alt blev leveret via betroede personer. Disse underjordiske anlæggene er ikke bare gemmesteder. De er et symbol på, hvor dybt Ndrangheta har slået rot i den kalabriske jorden. Bogstaveligt og metaforisk. Organisationen har vokset i Aspromonte-fjellene med samme sejhed som røtterne til tusindårige oliventræer. At rykke den op med roten ville betyde at ødelægge selve landskabet. Den unge generationen, valg mellem blod og frihed, Giuseppe blev født i San Luca. Hans far er en lokal chef. Hans bedstefar en legende i organisationen, som deltog i krigene på 70-tallet. Fra barns ben af blev gutten forberedt på en kriminel karriere. Han blev lært om at tage koden, fortalt om de berømte forfædrene, vist hvordan familien hans blev respekteret. Som 16-åring gennemgik han den første indvielsesceremonien. Den lille helgenfiguren med ærkeenglen Mikael, en dråbe blod, de hellige ordene. En kugle til dig. Men Giuseppe, et fiktivt navn, gjorde det som var utænkeligt for familien hans. Som 22-åring flygtede han fra Calabria og henvendte sig til myndighederne. Han blev en pentito. Hans vidnesbyrd førte til arrestationen af 20 medlemmer af klanen, inkluderet faren hans. Nu lever han under vidnebeskyttelse et sted i Norditalia, med et nyt navn og en ny biografi. Familien har erklæret ham død. For dem har han ophørt at eksistere. De som Giuseppe bliver stadig flere. Den unge generationen, som voksede op i internettets og globaliseringens tid, spørger sig stadig oftere. Hvorfor? Hvorfor leve i konstant frygt? Hvorfor dræbe og dø for min klanens ære? Hvorfor forblive i fattige Calabria, når hele verden er åben? For bedsteforældrene deres var svaret åbenbart. Fordi vi er Ndrangheta. Fordi det altid har været slik, fordi blod er vigtigere end alt. For den nye generationen fungerer ikke disse svarene længere. Men at forlade organisationen er ikke bare at bytte job. Det er et svik mod alt, som har defineret livet dit. Det er tab af familie, venner, identitet. Det er at leve i konstant frygt, for Ndrangheta glemmer aldrig og tilgiver aldrig. Alligevel vokser antallet pentiti. Dette er den mest opmuntrende statistikken i krigen mod mafiaen. Civil modstand. Når samfundet siger nej i 1991 i den lille byen Locri, oprettede en gruppe entreprenører foreningen Ammazzate Tutti, dræb os alle, en udfordring til mafiaen, et nej til at betale pizzo. Deres leder blev dræbt 3 måneder senere. Organisationen blev opløst. 20 år senere dukkede lignende bevægelser op igen, men med større støtte. Foreningen Libera forener tusindvis af borgere, som kræver konfiskering af mafia-ede ejendeler, og at disse skal bruges til sociale projekter. På land, som er tæt fra Ndrangheta, driver nå kooperativer, som producerer olivenolie og vin med mærket fri fra mafiaen. Dette er ikke bare forretning, det er en symbolsk sejr. Men modstanden er farlig. Aktivister må tage trusler, bilerne der sættes i brand, barn skræmmes på skolen,
Mange giver op, men nogen fortsætter. Hvis vi ikke kæmper, vil barna vore arve en verden, der mafiaen er normen, siger Maria, en lærer fra Reggio Calabria, som nægtede at betale pizzo og vandt en retssag mod udpresserne. Økonomisk paradoks. Hvordan mafiaen dræber det som nære, den forskere har identificeret et mærkeligt paradoks. På kort sigt viser selskaber beslaglagt af Ndrangheta stærk vækst i indtægter, op til 24%. Dette sker, fordi kriminelle indtægter legaliseres gennem dem. Men på lang sigt viser de samme selskaberne katastrofale resultater. Gælden øger, egenkapitalen synker, produktiviteten falder. Efter nogle år går de fleste af disse selskaberne enten konkurs, eller de forvandles til tomme skal. Mafiaen dræber økonomien i regionen, som nærer den. Det er en selvmordsstrategi. Men Ndrangheta har lært at kompensere for lokale tab med global ekspansion. Når Calabria utarmes, tjener organisationen penge i Milano, London, Toronto. Når italienske myndigheder øger presset, flyttes virksomheden til Tyskland og Nederland. Det er ikke en parasit på kroppen til en region. Det er et multinationalt selskab med en diversificeret portefølje. Teknologisk tilpasning. Gammel kode i en ny verden. Ndrangheta modsatte se længe digitalisering. Gamle bosser stolte ikke på teknologi og foretrak personlige møder og håndskrevne notater. Men den yngre generationen forstod. I det 21. århundrede kan man ikke overleve uden teknologi. Organisationen begyndte at ansætte IT-specialister og skabe sine egne beskyttede kommunikationssystemer og at tage i brug kryptovalutaer. Da politiet brød sig ind i Sky ECC og EncroChat og arresterede hundredvis af brugere, testede Ndrangheta allerede sine egne blokkædebaserede løsninger. Da bankerne strammede ind kontrollen over mistænkelige transaktioner, flyttede organisationen til decentraliseret finans. Da grænserne stængte på grund af pandemien, flyttede narkotikahandelen til droner og undervandsdroner. Men teknologi er et tvækket sværd. Hver digital melding efterlader et spor. Hver kryptotransaktion registreres i blokkæden. Specialiserede politienheder har lært at læse disse sporene. Krigen har flyttet C til cyberspace, og det er fortsat uklart, hvem som vil vinde. Balkantruslen, konkurrence om det europæiske markedet. For første gang på flere 10 år er Ndranghetas monopol på det europæiske kokainmarkedet truet. Albanske, serbiske og montenegrinske grupper har aktiveret sig og har skabt sine egne forsyningskanaler fra Sydamerika. De er mere aggressive, yngre, mindre bundet af traditioner. De er klare for åben vold der. Ndrangheta foretrækker korruption og diplomati. Flere opsigtsvækkende drab i Amsterdam og Antwerpen er resultatet af denne konfrontation. Foreløbig opretholder Ndrangheta kontrollen over 60-70% af den europæiske kokainen. Tallene har sunket fra tidligere 80%, men trenden er bekymringsfuld. Organisationen er tvunget til at forhandle med de balkanske konkurrenterne eller kæmpe. Historien viser, ydre kriger er farligere for Ndrangheta end pres fra myndighederne. Krigens pris. Hvor mye koster kampen mod Ndrangheta? Den italienske staten bruger milliarder av euro årligt i kampen mot organiseret kriminalitet. Specialiserede påtalemyndigheter, eliteenheter av carabinieri, vittnebeskyttelsesprogrammer, vedlikehold av tusenvis av fængslede mafiamedlemmer i højsikkerhedsfængsler. Nicola Gratteri og 2000 andre anklager lever under permanent beskyttelse. Hver ledsages af 10-15 carabinieri døgnet rundt. Bare for beskyttelsen af disse personer går det med titals millioner årligt. Konfiskering af ejendeler giver en vis kompensation. Fra 1992 til 2007 blev ejendeler værd 5,2 milliarder euro beslaglagt fra italienske kriminelle organisationer. Men det er en dråbe i havet sammenlignet med Ndranghetas årlige omsætning på 60 milliarder dollar. For hver euro, som konfiskeres, tjener organisationen 10 nye. Men den virkelige prisen er ikke penge. Det er tabte liv, dommere, anklagere, politifolk, dræbte journalister. Det er ødelagte skæbner til Pentiti, som lever isoleret under nye navn. Det er generationer af barn,
vokst op i en atmosfære af frygt og vold. Det er økonomisk stagnation i en hel region. Det er korrosion af tillid til statsinstitutioner. Et blik ind i fremtiden. 3 scenarier. Scenario 1. Gradvis forringelse. Det øgende presset fra myndighederne. Det øgende antallet pentiti. Konkurrencen med de balkanske grupperne. Svækkelsen af blodsbånd på grund af globalisering. Alt dette tager sagte på organisationens styrke. Om 20-30 år vil Ndrangheta forvandle sig til en skygge af sit tidligere imperium og kun kontrollere enkeltstående enklaver i Calabria. Scenario 2. Transformation. Organisationen legaliserer sig fuldstændig og forvandles til et netværk af respekterede holdingselskaber og finansgrupper. Den kriminelle komponenten reduceres, blodritualene bliver folklore og mata, forretningsetik. Ndrangheta dør ikke, den opløses i den lovlige økonomien og bliver uadskillelig fra vanlige forretningseliter. Scenario 3. En ny blomstring. Globalt kaos, kriger, migrationskriser, økonomiske omvæltninger skaber nye muligheder. Ndrangheta udnytter staters svaghed for at styrke sine positioner. Den bliver endda mere decentraliseret, endda mere digital, endda mere global. Om 20 år vil den kontrollere ikke bare narkotikahandel, men hele sektorer af verdensøkonomien. Hvilket scenario vil udspille sig? Det afhænger af valget, de 3 parterne tager. Staterne må vælge mellem en bestemt krig på alle fronter, eller en imitation af kampen. Samfundet må vælge mellem modstand og accept af mafiaen som et uundgåeligt onde. Selve den unge generation af Ndrangheta må vælge mellem loyalitet til blodkoden og fristelserne fra den frie verden. Foreløbig nøler alle 3 parter, og i denne usikkerheden Ndranghetas største styrke. Den har lært at blomstre i gråzonerne, da loven er usikker, moralen utydelig og fremtiden uklar. Mens verden tvivler, handler mafiaen, og hver dag med forsinkelse bliver den stærkere, mere usynlig, mere uangribelig. Historien om Ndrangheta fra fjeldrøvere på 1800-tallet til en transnational korporation i det 21. århundrede er historien om, hvordan tilpasning og evolution triumferer over styrke. Men det er også historien om, hvordan udholdenhed og standhaftighed fra nogen få mennesker, anklagere som Nicola Gratteri, pentiti som Maria Conchetta Cacciola, aktivister som medlemmerne af Libera, kan stå imod et imperium. Sejr er ikke uundgåelig, men den er mulig, og så længe nogen kæmper, lever håbet. For den virkelige kampen udkæmpes ikke i retssalene og ikke i Calabrias gader. Den udkæmpes i sindene til alle, som må vælge og acceptere mafiaen som en uundgåelighed, eller at nægte at leve i en verden, der blod og frygt hersker i stedet for lov og retfærdighed. Dette valget vil bestemme ikke bare Ndranghetas skæbne, men skæbnen til os alle. I maj 2020 vågnede Europa til overskrifter om den største operationen mod Ndrangheta på mange år. Tyskland, Belgien, Frankrig, Italien, Portugal og Spanien slog til samtidig. 138 personer arresteret, ejendeler for 10-tals millioner euro konfiskeret. Operationen havde været forberedt i 4 år i streng hemmelighed. Efterforskerne havde studeret kryptede samtaler i EncroChat og Sky ECC, som Ndrangheta aktivt brugte under covid-19-pandemien, da personlige møder blev umulige. I november 2020 blev den største retssag mod Ndrangheta på 30 år afsluttet i Italien. Rinascita Scott-processen, som startede i januar 2020, afsatte dommer mod 207 dømte til totalt 2.200 års fængsel. Blandt dem lokale bosser, regnskabsførere, politikere, forretningsmænd. Statsadvokat Nicola Gratteri, under beskyttelse siden 1989, kalder det en historisk succes. Men også han indrømmer, for hver dømte er det 10-tals nye medlemmer af organisationen. I december 2024 blev det gennemført nye razziaer mod Ndrangheta i flere regioner i Italien. 10-tals mistænkte blev arrestet. Men operationerne vækker ikke længere den samme opsigt som før. Samfundet har blivet vant til en uendelig krig, der sejre afløses af nederlag,
og slutten ikke er i sigte. I februar 2025 blev det gennemført en omfattende razzia mod Cosa Nostra på Sicilia. Over 180 personer blev arresteret. Dette minder os om, at 'Ndrangheta ikke er den eneste mafiaen i Italia, men det er netop den kalabriske organisationen, som forbliver den rigeste, den mest globale, den mest undvikende. I maj 2025 gennemførte politiet en ny operation mod 'Ndrangheta og arresterede næsten 100 mistænkte. Cirklen lukker sig, krigen fortsætter, og ingen tror længere, at den nogen gang vil tage slut. Colombiansk spor, når geografi bliver skæbne, mens Europa fejrede arrestationerne, styrkede 'Ndrangheta sine positioner i Sydamerika. Colombia, Brasil, Ecuador. Her ved kokainkildene afgøres skæbnen til det europæiske narkotikamarkedet. Arrestationen i Colombia af spaniolen Hermenegildo Ventura Casana i 2014 viste, Ndrangheta bruger ikke italienske mellemmænd for at maskere sin tilstedeværelse. Ventura var bindeledet mellem den kalabriske mafiaen og det colombianske Envigado-kartellet og sikrede ruter gennem Panama og Costa Rica til Europa. Barcelona har blivet byen, der repræsentanter for colombianske karteller og europæiske mafiaer mødtes. Her diskuteres laster på hundredvis af kilo, ruter gennem Vestafrika, finansielle hvidvaskingsordninger. Spanske efterforskere aflytter forhandlingerne, men arresterer bare kurererne. Hovedaktørerne forbliver i skyggen. Ndrangetas tilstedeværelse i Latinamerika er så dyb, at nogle eksperter snakker om en omvendt kolonisering. Det er ikke italienerne, som rejser til Amerika, men sydamerikanske karteller, som integreres i kalabriske strukturer. Det mexikanske Los Zetas-kartellet, det colombianske Envigado, det brasilianske Primera Capital Commando, alle jobber med Ndrangheta, ikke som kunder, men som partnere. Styrkens paradoks, hvorfor politiets successer ikke svækker organisationen. De sidste 5 årene er hundredvis af Ndrangheta-medlemmer arresteret, ejendele hvert milliarder af euro konfiskeret, og titals hvidvaskingsordninger afsløret. Likevel svækkes ikke organisationen. Tværtimod, ifølge nogle estimater har den blivet endnu stærkere. Hvordan er dette muligt? Svaret ligger i strukturen. Ndrangheta er bygget på princippet om en biologisk organisme. Amputerede deler regenereres og tilpasser sig nye forhold. En lokal chef bliver arresteret. Hans plads tages af broren eller sønnen. En rute gennem Spanien bliver stængt. En ny åbnes gennem Portugal. Ejendeler i Tyskland bliver konfiskeret. Investeringerne flyttes til Nederland. Krypterede meldingssystemer brydes. Organisationen går over til egne kommunikationssystemer baseret på blokkæder. Hvert slag fra politimyndighederne gør Ndrangheta mere forsigtig, mere decentraliseret, mere teknologisk. Det er en evolution under udvalgspres. Og så længe staten handler reaktivt ved at svare på allerede kendte skemaer, handler mafiaen proaktivt og finder op nye. Tallet, som forklarer alt, 3,5% af BNP Ndrangetas årlige omsætning er 50 milliarder euro. Dette tilsvarer 3,5% af Italias BNP. Forestil dig, hver 28. euro tjent i landet er knyttet til mafiaen, direkte eller indirekte. Det er ikke et perifert problem, det er en systemisk parasit integreret i selve økonomiens organisme. Men det handler ikke bare om penge. Det handler om magten, disse pengene køber. Politikere, dommere, politifolk, forretningsmænd. Tusindvis af mennesker, hvis loyalitet er købt eller truet. En administrativ maskine, som ikke opererer efter loven, men efter klanenes interesser. Et socialt miljø, der mafiaen ikke er et undtag, men normen. At ændre alt dette er umuligt bare med arrestationer. Det kræver en restrukturering af hele samfundet. En økonomi, som tilbyder et alternativ til kriminalitet. En uddannelse, som former borgere, ikke undersåtter. En kultur, som værdsætter loven frem for æreslover. Men en slik transformation tager 10 år. Og Ndrangheta venter ikke. Kvinder og unge, der brudt linjen går.
Hvis det er et håb om sejr over Ndrangheta, er det knyttet til 2 grupper, kvinder og unge. Øgningen i antal Pentiti-kvinder fra 10% til 28% på 5 år er ikke en statistisk svingning. Det er et tegn på en dyb identitetskrise i organisationen. Kvinder, som hele livet har holdt om at tage, begynder pludselig at snakke. Hvorfor? Fordi de er slitne. Slitne af vold, frygt af livet i skyggen. Slitne af at begrave ægtemænd, sønner, brødre. Slitne af at se barna sine involveret i en uendelig cyklus af blod og hævn. For mænd er æresgoden en identitet. For kvinder er det ofte bare et fængsel. Og når fængslet bliver uudholdeligt, vælger de frihed, selv om prisen er tabet af alt. De unge, det er en anden historie. Generationen, som vokste op med internet og globalisering, ser en bredere verden end de kalabriske fjellene. De ved, at livet kan være anderledes. De ser, hvordan jævnaldrende i Milano, London, New York bygger karriere uden at dræbe eller stjæle. Og stadig oftere stiller de spørgsmålet, som for bedsteforældrene deres var utænkeligt. Og hvorfor? Men fristelsen er stor. Mafiaen tilbyder det ingen stat kan give umiddelbar respekt, letjente penge, følelse af magt og tilhørighed. For en ung mand fra en fattig kalabrisk landsby, der arbejdsledigheden er på 40%, er valget mellem en job til 800 euro i måneden, hvis man er heldig at finde en, og en aftale, som giver 5.000, ikke et moralsk dilemma. Det er et spørgsmål om overlevelse. Staten mod Santa. Hvem vinder maratonet? Hvis vi betragter kampen mod Ndrangheta som en krig, taber staten. Men det er ikke en krig, det er et maraton, og i et maraton er det ikke hastigheden, som tæller, men udholdenheden. Spørgsmålet er ikke, om man kan besejre Ndrangheta i morgen. Spørgsmålet er, om det om 5-10 år vil være en normal økonomi i Calabria, fungerende institutioner, et samfund, der lov betyder mere end blodsbånd. De sidste 30 årene har staten opnået successer. Konfiskering af ejendeler har blivet et reelt værktøj. Internationalt samarbejde fungerer. Vidnebeskyttelsesprogrammer har reddet livet til hundredvis af pentiti. Specialiserede påtalemyndigheder har samlet erfaring og kompetence. Den unge generationen af politifolk og anklager har vokset op i denne krigen. De kender fienden indenfra. Men Ndrangheta udvikler sig også. Den bliver mere lovlig, mere digital, mere global. Om 20 år vil den kanskje ikke forsvinde, men opløses i den lovlige økonomien og blive uadskillelig fra normale koncern. Er det et nederlag eller en sejr? Det afhænger af, hvordan man definerer målet. Hvis målet er at ødelægge organisationen, er det en fiasko. Hvis målet er at transformere et kriminelt imperium til en lovlig virksomhed, er det en succes. Om en diskutabel, men en succes. Lektion for verden, når ignorance bliver medvirkning. Historien om Ndrangheta er ikke bare historien om Calabria. Det er en advarsel for hele verden. Organiseret kriminalitet trives der staten snur ryggen til, samfundet tier, og eliterne lukker øjnene. Calabria blev glemt af Roma i flere 10 år, og i dette magtvakuumet voksede et imperium, som nu er umuligt at ødelægge. I dag sker det samme i titals regioner over hele verden. Fattige og deprimerede områder, der staten bare er til stede på papiret. Der unge ikke ser en fremtid. Der kriminalitet er den eneste fungerende sociale stien. Fra slikke steder vokser nye Ndranghetaer. Kanskje ikke med italienske navn. Kanskje uden religiøse ritualer. Men med samme struktur. Blodsbånd, tavshedskodex, en blanding af vold og entreprenørskab. Evne til at tilpasse sig alle forhold. At bekæmpe dem bare med magtmidler er nytteløst. Det er som at behandle kræft med aspirin. Symptomerne lindres midlertidigt, men sygdommen udvikler sig. Den virkelige behandlingen kræver eliminering af årsagerne, fattigdom, arbejdsledighed, mangel på perspektiver, svage institutioner. Men dette er langt, dyrt og politisk ugunstigt. Det er mye enklere at organisere opsigtsvækkende arrestationer og rapportere sejre. Og så undre sig over, hvorfor ingenting ændrer sig. Konklusion. Uovervindelig, men sårbar.
Kan Ndrangheta besejres? Hvis sejr betyder fuldstændig ødelæggelse? Nej. Organisationen er for dybt forankret i økonomien og samfundet. Den tilpasser sig for godt. Den er for decentraliseret til at blive ødelagt med et enkelt eller til og med en serieslag. Det er ikke en slange med et hoved. Det er en hydra med tusindvis af hoveder, og hvert af dem kan vokse ud igen. Men sejr er mulig, hvis man definerer den anderledes. Ikke ødelæggelse, men transformation. Transformationen er jo et kriminelt imperium til lovlige strukturer. Brud på båndet mellem nye generationer og gamle traditioner. Skabelse af alternativer, økonomiske, sociale, kulturelle, som gør mafiaen unødvendig. Dette sker. Sagte, smertefuldt, med tilbageslag og nederlag. Men det sker. Hver pentito er en spræk i Omertag-muren. Hver dømt chef er et budskab om, at straffrihed ikke er absolut. Hver entreprenør, som nægter at betale pizzo, er en modstandshandling. Hver ung calabrier, som vælger universitetet i stedet for klanen, er en sejr over blodkoden. Ndrangheta er uovervindelig som en monolit, men den er sårbar som en idé, og kampen udkæmpes netop om sindet og hjertet til den nye generation. Hvis de vælger frihed i stedet for værdighed, lov i stedet for omertag, fremtid i stedet for fortid, vil mafiaen gradvis degenerere. Den vil ikke forsvinde helt, men den vil slutte at være en alternativ stat. Det vil tage ikke år, men 10 år. Kanskje et halvt århundrede. Men det er ingen anden vej, for en krig med magt mod en organisation baseret på blodsbånd og århundrede gamle traditioner er en krig, man ikke kan vinde. Men en krig med idéer, værdier, perspektiver, den krigen kan man vinde. Hvis man ikke giver op, hvis man ikke vender sig bort. Hvis man husker, at prisen for nederlag ikke bare er mafiaens kontrol over Calabria. Prisen er fremtiden for retsstaten i en verden, der grænsene er utvisket og kriminalitet har blivet global. Historien om Ndrangheta fra fjeldrøvere på 1800-tallet til den transnationale korporationen i det 21. århundrede er historien om, hvordan tilpasning og evolution triumferer over styrke. Men det er også historien om, hvordan udholdenhed og konsekvens fra nogle få mennesker, anklager som Nicola Gratteri, Pentiti som Maria Conchetta Cacciola, aktivister som medlemmerne af Libera, kan stå imod et imperium. Sejr er ikke uundgåelig, men den er mulig, og så længe nogen kæmper, lever håbet. For den virkelige kampen udkæmpes ikke i retssalene og ikke i Calabrias gader. Den udkæmpes i bevidstheden til hver enkelt, som må vælge at acceptere mafiaen som en uundgåelighed, eller at nægte at leve i en verden, der blod og frygt styrer i stedet for lov og retfærdighed. Dette valget vil bestemme ikke bare Ndrangetas skæbne, men også skæbnen til os alle.